Hej alle sammen. Jeg vil bare gerne lige vise jer rundt i det her smukke, smukke hus. Det her, det er det Isas køkken. Der har mange urter og sådan noget. Der må det også i min drikke og sådan noget, så har lige udstyr. Gammeldags saks. Den her tegning, det har Isa lavet. Så sej. Det er tutu. Så har vi den her brændeovn af sten. Eller, det er ikke rigtig sten, men... Og så der, det her, hvor jeg skal sove. Ej, tumpe. Så har hun stået og malet det her flotte billede. Det er sådan en tårn der. Meget stort hus. Hun har en rigtig, rigtig, rigtig flot have. Jeg elsker haven, den er så smuk. Det er min yndlingshynde, den sidder i så meget jeg kan. Så har vi faktisk, hvis I kan se den der lille ring af sten, det er en bålplads. Og så har vi også den der pumpe derovre. Så er der et meget ødelagt, jeg tror det er lidt et fuglehus. Bare gået lille stykker. Og her har vi vildværnet, som gør, at chimera ikke kan komme ind og tage mig.